Ja, så kom han kun selv ned. Pepsi! Så skal man lige have en flyvetur. Man skulle lige have en flyvetur. Ja, man skulle lige have en flyvetur. Ja, du er dygtig. Ja, du er så dygtig. Ja. Du er så dygtig. Ja. Nu går vi hjemme. Ja, nu er vi på vej hjemme. Ja. Ja, det er guf guf. Ja, det er guf guf. Ja. Ja, det var så dejligt. Ja. Skal du lige ud og se verden? Nå, guf, guf. Ja, guf, guf. Ja, wuff, wuff. Ja, guf, guf. Wow. Ah. Du er dygtig. Ja, guf, guf. Ja, du er dygtig. Ja, du er dygtig. Ja, du er dygtig. Ja, du er dygtig. Du er så dygtig. Ja, du er dygtig. Ja.